Velkommen til nyhederne på TV2. Det er i dag tirsdag den 16. december. I dag skal jeg snakke lidt om nogle af de ting, der sker ude i verdenen. Der sker en masse ting, blandt andet dyremishandling. Dyremishandling foregår rigtig mange steder, også steder, hvor man ikke ved, det foregår. Helt rigtigt lever vi i en underlig verden. En verden, hvor man ikke rigtig tænker sig om. Nogle glemmer, hvilken smerte dyrene egentlig går igennem, når de udsætter dem for dyremishandling. Og nu vil jeg tage ud og snakke med Sabrina Henriksen, som arbejder på en minkfarm. Det skal dog nævnes, at Sabrina har arbejdet på en dårlig minkfarm, hvor de direkte set skar halsen over på minkene, så de ikke nåede at blive aflivet rigtigt. Nu arbejder hun på en rigtig minkfarm, hvor de afliver dyrene på naturlig vis. Da jeg arbejdede derude, vidste jeg ikke i starten, at det var sådan et sted. Jeg går meget op i, at dyr de skal behandles ordentligt og retfærdigt. Så jeg synes ikke, de skal have skåret hovederne af, bare fordi vi skal have noget lækkert tøj, som de rige skal gå med. Jeg synes derimod, at hvis man skal aflive dem, skal man gøre det med måde. De skal have lige så godt liv som alle os andre. Og vi siger tak til Sabrina Henriksen, som arbejder på Holstebro Minkfarm. Tak for i aften, Danmark. Nyhederne TV2.